hjem fra børnehaven går. Hurra, hurra, hurra. Så skal hun hjem og holde fest for dem, der kommer mad og gæst og dejlig chokolade og kager til. Jamen er voksen, hviler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men den er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Hvor mange år er det på det? Hvor mange år er det? Det er Vi klarer, jeg spørger dig. Er du 4 år? Hvor mange lys er der i kageklare? 5. Er du sikker? Ja. Skal vi ikke lige tælle dem så? 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Ej, hvor er det godt nok. Du har 5 Flot kage med mange. Hvis der er en lys, så har jeg en kæreste. Åh, ja. Skal vi huske nu? Husk. Tilbage. Kærester. Hvem kan hjælpe mig med? Det er noget med, når man bliver 5 år, så skal man jo først blive Nej, Clara, 1 år. Så blev Clara 2 år. Så blev Clara 3 år. Så blev Clara 4 år. Og har du fået nogle gode gaver i dag? Ja. Hvad har du fået? Sko. Penge. Er det noget med noget tøj måske? Ja. Ja. Og så mor. Hvad? Så vi kan begynde at søge brev nu. Ja. Ej, det lyder da bare rigtig godt. Det er bare en flere gaver i aften, så du skal gæster. Jeg har det her. I lørdag i lørdag. Gæster, det godt? Har du gæster i lørdag? Ja. Og der fik du også gaver. Der er så den allerbedste gave, du har fået. Nintendo? Ja. Ej, hvor sejt. Du vidste det. Hvad? Du vidste det. Det lyder godt. Hvis du lige kan blive på det, har du ikke fået en Nintendo. Men måske vi lige skulle spørge Clara, efter om der er sammen. Det vil være det med instrument. Nå, lige tak. Det var med instrumenter.